Hallo. Ida, prøv at se. Kan du sige hej til bedstefar? Kan du sige tillykke med fødselsdagen? Kan du sige tillykke med fødselsdagen? Hurra. Se der. Der var han. Der var han. Kan du vinke? Kan du vinke? Hej hej. Hej hej bedstefar. Hej hej. Kan du vinke? Du har lige ellers lært det. Kan du vinke? Hej hej. Ja, en lille smule. Lidt vinke hej, hej. Hej hej. Er du klar til at synge? Ej, vi er gode. Tillykke med fødselsdagen. Sådan der, Ida. I dag er det bedstefars fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikkert sig en gave for, som han har ønsket sig. Med dejlig chokolade og kager til. Wow. Hurra! Det var jo dejligt. Og jeg tror måske, vi også lige har en hernede, der også kan sige tillykke. Sorry. Bejla, kan du sige det op? Kan du sige tillykke? Kan du sige halse? Kan du halse? Halse. Dygtig. Ja, det var godt. Kan du vinke til Ida? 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 Prøv at se her. Kan du vinke? Kan du vinke? Hej Kan du vinke? hej. Hej hej. Hej hej. Nå. Det er så ikke lige nu. Bedstefar, hun har altså lige ellers lært det. Hej. Hej hej. Hej hej. Juhu. Hej hej. Hej. Det var godt. Det var godt. Vi håber, du har haft en rigtig dejlig dag, Viggo. Vi glæder os til den 1. april, eller deromkring, hvor vi kommer ned til jer. Og hej hej, Lotte. Hej hej. Hej hej.